Live, Diablo Live. I Svendborg, i Forborg, i Ringe, på Langeland og Ærø, på hele Sydfyn. Diablo. Og nu er vi på besøg hos storrygeren, og det har hverken noget med cigarer eller kartonger og smøg at gøre. Derimod er det mad, der skal ryges. Og jeg står her sammen med Jan Gildam, som mange måske kender som storrygeren på TV. Hvad er det, du har gang i lige nu? Ja, lige nu laver jeg jo tapas fra de syv øer, som firmaet Færgen sejler fra. Og der har jeg simpelthen mad med fra Langeland og fra Bornholm og fra Samsø og fra Als og fra Fanø og fra Bornholm. Og så har jeg øl fra Bornholm. Og så ryger jeg faktisk kartofler lige nu på min rygeovn her. Er jeg gang i. Man kan se her, de er ikke så i gang med at ryge helt endnu, men de bliver til røget kartofler her om 10 minutter. Så er det røget. Og så bliver jeg røget torsk fra Langeland her til morgen, så den er bare studefrisk altså. Hvordan kom du egentlig i gang med det her med at ryge alting? Hvordan blev det dit speciale? Jamen, det gjorde det jo, fordi at det er jo, at når man nu har været kok i så mange år, som jeg har, så mangler man måske lige sådan en twist, der kan sættes på. Og det var rygning jo. At der laver man jo mad, og så kan man jo sådan enten slutte af med at ryge det, eller man kan ryge det ind imellem, og man kan gøre ved det. Og det var, det synes jeg var lidt sjovt at starte på den måde, ikke? Og pointen med alle de her forskellige ting, du har med, det er jo altså dansk øferie, hvor færgen sejler til. Og det er alle sammen specialiteter, der er fra de øer, man kan sejle til. Ja, netop. Og normalt, når jeg tager rundt med for færgen, så holder jeg måske i Esbjerg og laver mad fra Fanø, eller i Kalundborg laver mad fra Samsø. Men hernede synes vi, Sydfyn, synes vi skulle tage dem alle sammen med. Så vi har simpelthen mad fra alle øerne her, og det er lidt sjovt, at man bliver lidt skizofren af det, for til sidst kan jeg ikke huske, hvor pølsen er fra, og hvor osten er fra, og hvor maden er fra. Alle nye Fanø eller Samsø, men det går jo. Altså, det går fint, og folk er glade. Nu bryster vi os jo af her på Sydfyn at være kulinarisk hovedstad for Danmark. Hvordan, når du sådan er rundt i det sydfynske, oplever du det? Altså, nu har jeg ikke været så meget. Jeg kom i går til Troelse og har da set nogle steder, der er fantastisk smukt. Altså, det må jeg sige. Der er vand, og der er lige så meget. Jeg kommer selv fra Bornholm og bor der fast, og der kan vi også meget med mad, ikke? Der kan vi rigtig meget med mad. Men de kan jo alle de små øer efterhånden. De dygtiggør sig jo det der. Jeg har nogle fede små producenter, der laver bare noget skønt mad, og sådan små en- og to-mands forretning og sådan noget. Og det synes jeg bare er så sjovt, at de skyder frem alle steder. Og så er det vel også det her med, at kunderne er begyndt at interessere sig for ikke bare pris og mængde, men også historien, hvor kommer varerne fra? Helt sikkert. Det der fra jord til bord, det går de meget op i. Altså, de kører gerne ud til landmanden og henter kartofler med og gulerødder med jord på. Og de vil også godt vide, at det er økologisk. De vil også godt vide, hvor det kommer fra, hvem der har lavet det, og hvordan det er lavet. Og dyrevelfærd står højt på listen, ikke? Man vil godt vide, at den gris, man køber, har været glad. Hønsene har gået og har masser af plads og sådan noget ting. Det tror jeg bare bliver bedre og bedre og bedre, og vi bliver bedre og bedre og bedre til det. Det er jo det problem, det er, at det også bliver dyrere, og det er måske hæmskoen i det hele. Men jeg tror på, at det det hele handler om, det er, at vi skal ud til producenterne, og vi skal se det der, ligesom Søren Gierk, måske det der jordene, nej, og sådan noget. Ikke? Altså, det er jo det, man skal se. Ikke? Det er det, der er fantastisk. Du har sikkert fået det her spørgsmål før. Er der noget, man ikke kan ryge? Jeg har ikke stået på det endnu. Lakrids måske. Jo, det kan man vel. Ej, det lyder ikke så lækkert. Nej, men altså, hvorfor dog ikke? Man kan ryge... Ja, man kan ryge alt. Altså, og man kan ryge på alt, vil jeg sige, ikke? Altså, jeg blev jo spurgt engang en af de der herrer inden for Christiania, hvis nu man røg kartofler på topskud af marihuana, om det så blev til fnisekartofler. Jeg ved det ikke, jeg har ikke prøvet, men det kunne være, man skulle prøve. Altså, det var da noget nyt måske, ikke? Så hygge sig lidt med lidt svampe og lidt fniskartofler lørdag aften. Og hermed er ideen altså givet videre. Tusind tak for det, Jan. Og Storøerne er altså her med masser af smagsprøver. Det handler om dansk øferie alle de steder, hvor færgen sejler til. Vi elsker hele Sydfyn. Diablo.